man siger det, så tænker man, jamen, nu er så adgangskontrol, der er noget med nogle kabler, noget med nogle batterier. Her er det fuldstændig batterifelt, både i nøglen og i cylinderen. Og det skabes ved, når jeg stikker nøglen ind i cylinderen, så skabes der noget genetisk energi, grøn energi, og det der gør, at de to enheder taler sammen, og vi så kan undre os større. Det er der rigtig mange bygherrer, projektudviklere, installatører, som har fået øjnene op for, og jeg har flere projekter på tværs af landet, København, Odense, Jylland, allerede fået installeret nogle af de her store løsninger på de danske byggerier i dag. Så boligmarkedet er klar på det her, og projektudviklere, bygherrer er klar på det her. Og det der er sjovt i dag, det er jo, at vi har talt meget om EPD'er. Selvfølgelig har det her produkt også EPD. Så det er en af de grundstenene til, at vi fremadrettet kommer til at satse rigtig meget på den her løsning og videreudvikle på de her løsninger. Og pulssystemet er en digital lås, som passer direkte ind til de bestående døre. Hvilket betyder, at vi skal ikke lave om på dørbesætninger eller noget som helst. Vi kan bruge de bestående låskasser også. Og vi har et bredt program af alle typer af danske cylindertyper. Så det er noget, vi virkelig tror på i fremtiden. Så tak for det, vi er stolte af det.